Velkommen til første afsnit af, hvad end det her program det kommer til at hedde. Kenneth og jeg, vi er lige kommet ned til båden, der var lidt mørkt, hvis vi drejede derovre. Og i dag, der skal vi egentlig bare have pillet en masse træ ud af båden og have gjort lidt mere klar til at begynde at bygge den op igen. Så det synes jeg bare, vi skal komme i gang med. Ja, det er ham selv. Nå, der går lige en halvanden times tid, før flyder Nikolaj kommer med noget værktøj og en trailer, og jeg tænker indtil da, så kan jeg kende det bare gå i gang. Kører det strøm? Nej. Hvorfor kører det ikke? Koldt. Blæser. Det er sgu ikke koldt. Jo, det er. Nu er de kommet op i båden, og som I kan se, så ligger der en masse, forhåbentlig kan I se det, en masse træ under mig. Så nu skal vi lige have ryddet lidt op, lige have fået smidt alt det andet træ her ud af båden. Og så begynder vi så småt at skille siderne, og hele den her kasse, der dækker motoren, skal vi have pillet fra hinanden. Nu har jeg brugt 100 år på at bore den her liste fri, for at så finde ud af, at der er skruer inde bag ved dem, som holder den her træplade, jeg skal af. Så nu er boremaskinen lige til opladning, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan få den der plade der af. Jeg er oppe i strømme. Keder os. Venter på Nikolaj og Nikolaj. Ja, sådan siger. Flere time. Vel. Sidder bare og tænker på, hvordan det vil være, og så sidder her om 2 år. Lidt sjovere forhåbentlig. Om 2 år og 70.000 kroner senere. Ja, det passer nok meget, ja. Fløde og Nikolaj er stadig ikke kommet endnu. Kendte lidt ved at falde i søvn, det kan jeg egentlig godt forstå. Sådan er det jo. Nej. De kommer nu! De kommer nu! Er det lidt dumt, du holder der, hvor træneren skal holde? Så kunne man være der, hva'? Ja. Er I friske? Nej. Overhovedet ikke. Så er alt, som det plejer. Du er fucking klar. Hvor har du holdt der, din idiot? Der er holdt jo ikke andre, kan man sige. Det er jo. Jeg tror, vi skal til at kalde dig førstbakker. Hvornår bliver der sendt? Det ved jeg ikke. Snart. Er du rev? Er det min vinkel, det her? Det er din gode side. Okay, jeg kan godt. Skriv. Så er det der. Er der bedre end Nikolaj? Hallo, jeg er ikke klar over den komme. Som man siger. Så er det måde, man kan. Vil du have den ny? Prøv at se min gave til dig, Flyde. Ah! Prøv at lade komme med om, så. Nu bliver det godt. Nej. Jeg har en gave til Fløde. Skrald, og der er et gammelt lokum der. Jamen det står vi faktisk og mangler ned i langsko. Jamen så er det jo helt ude. Ja, det andet, det lugter lidt. Hvis det der, det får noget rens og noget gaffa, så kan det ikke bruges til en fucking ski. Jo, hammer! Hvad skal du have? Er det hele? Det er her. Væk! Hvis jeg ikke havde stået der, din idiot, så havde du været noget pis. Det lige skete, det var, at jeg faldt. Jeg faldt og måtte gribe fat i det dernede. Det er ret skarpt. Men heldigvis var jeg fløde der til lige at tage det meste af faldet. Tag kælde, ligesom når vi laver mad aften. Laver ikke kælde. Jeg står og holder øje med at se, om I laver alt ordentligt. Luk røven. Nej, du er ikke min far! Og det skal I fandme være glad for. Det er satme også glad for. Det er jeg meget lykkelig for, mand. Det er rådent pis! Ja. Tal ordentligt. Det her træ, det er ligesom resten af jeres bud. Pille rådent, noget lort. Det træ her har jeg lige sygt, og mutter og sagt, jeg ikke må få. Goddag! Hvad laver du nu i går? Det står ved at undersøge, hvad i helvede den her motor her nummer er. Spiller pæk. Det er en 170. 6 cylinder.
en uge siden. Sidste update, og det er blevet lørdag. Nikolaj han ligger desværre syg derhjemme, men det er sindssygt godt vejr, så jeg gider ikke at sidde herhjemme og bare trille tommelfinger. Så nu tager jeg ud, låner en vinkelsliber, og så skal ud til båden og forhåbentlig fjerne alt det gamle glasfiber, som ligger nede i bunden, så vi kan begynde at bygge den op igen. Så det er min lørdag, der kommer til at gå med. Følg med. Jeg tror fandme ikke, jeg gider mere for i dag. Så nu skal jeg hjem.